Så er der dejlige frikadeller og ris. Så for ringerne. Så er jeg ved at kigge på elbiler. Den er lige ved at være 6. Så jeg må optage videre med det her kamera her. Så gør det færdigt. Så jeg spiser nærmest et halvt kilo ostepops. Jeg var i Netto i går og købte 4 poser. En kæmpe pose. Der er også en kæmpe pose der til 25. 210 gram og så to mindre poser. Så jeg spiser sådan 400 gram ostepops. Og to poser der kris. Og en vingummi. Så lad os få noget i skruten. Noget i maven. Ned i skruten, tror det hedder. Mausen. Så jeg ser, at jeg lader alt for meget ris igen. Jeg mangler min gaffel, så jeg løber ind efter den. Så når det er kun onsdag aften, så når vi nærmer os fredag morgen, der kommer en fødselsmotion. Så der er på ikke der regner ud af, så man jeg glemte at putte salt i igen. Glemte at putte salt i, når jeg kommer. Der er et par regninger, der bliver trukket fredag og morgen også samtidig. Altså pengene går ind samtidig, og regninger skal trækkes. Det er altså ikke særlig godt. Det er bare nemt blive afvist. Så desværre nogle vigtige regninger. En mobiltelefon og afdrag og alle mulige mobil og sådan. Så de må meget gerne have trukket den anden eller den første. Det er det så ikke, så faktisk skal der være 1000 kroner på min bankkonto altid. Det var i hvert fald mindst. Ja, der skal være 1000 kroner der altid. Og jeg får sådan noget saldo-sms fra min bank hver morgen inden kl. 9. Det er mandag og fredag. Så jeg følger med hver dag, hvad der står på min lønkonto og bankkonto. Det ved jeg, hvad der står hver dag. Så der skal stå 1000 kroner der mindst på min bankkonto, og så 15-20.000 på min lønkonto engang. Men det kan jeg ikke nu, men altså jeg lever jo billigt, så der er ikke sådan mange penge, jeg skulle bare have på sættet. Hvis jeg har 4.500 om måneden, så kan jeg begynde at spare 2.000 op, ja. Ja, så kan jeg jo spare 2.000 op, og så have 2.500 til mad og lommepenge, så. Så kan jeg også, hvis jeg har lidt meget ekstra, jeg kan også spare 3.000 op, og så have 1.500 til mad og lommepenge. Så det er bare sådan cirka sådan 3.000, jeg skal spare op om måneden, så har jeg rigeligt penge til computer, gummibåde og alt muligt. Cirka 6.000 om måneden, så 3.000 til opsparing, og 3.000 til mad og lommepenge, sådan lidt blandet. Men det kan jo også være 4.500, så det kan også være 3.000 opsparing og 1.500 til mad en gang imellem. Så faktisk allerede når jeg har over 3.500 om måneden, så kan jeg begynde nogle gange at lige lægge gennem 2.000. Og så have 1.500 til lidt rugbrød. Altså man kan jo stadig få sådan et par rugbrød for 7-8 kroner sådan, ikke? Både leve på steg og rød bedre og sådan noget. Må ikke man overlever at leve af rugbrød og leve på steg et måned og så varm mad 2 gange om ugen.
skal også have andet mad. Jeg skal også have toiletpapir og barbergræsser. Og det er Lidl. Lidl har procent af, altså det er nok mad til to mennesker. Så det er faktisk sådan en frikadelle, og det er ris. Det her vil være en, og så et stykke brød til, vil være nok til en person, det her. Det er ris og den der. Så det er faktisk sådan en dobbelt person, jeg spiser. Så jeg vil spise det her, så vil jeg hoppe i seng og lige slå mave lidt. Så jeg skal lige frem til fredag, og så på min førtidspension på konto, så igennem weekenden til mandag, og så lige betale det hele der, så går det nok det hele. Altså det hele bliver betalt igen på mandag, plus jeg gemmer 1000 kroner. Så har jeg lidt penge i banken, plus jeg har toiletpapir og barbergræsser. Så skal jeg sådan set bare hygge mig. Lave en engelsk video.